Men jeg er begyndt at snakke om, at forskning skal være socialt ansvarlig, fordi at man har set, at der igennem tiderne, i hvert fald igennem de sidste 100 år, har været sager, hvor forskningen måske ikke kun har været med til at skabe løsninger på problemer, men også har skabt nye problemer i sig selv. Og det har gjort, at man er begyndt at snakke om, hvordan sikrer vi egentlig, at den forskning, vi har i samfundet, også er med til at gøre samfundet til et bedre sted at være. Alle er enige om, at det er vigtigt, at forskning er socialt ansvarlig. Det vil også være mærkeligt at sige det modsatte, ikke? Men alle er enige om det, men det viser sig faktisk, at der er ret stor forskel på, hvad folk forstår ved socialt ansvarligt. Så det der for nogen skal forskning være socialt ansvarlig ved at afgrænse sig og ligesom skabe afgrænse sig fra det omgivende samfund og sørge for, at der ikke er nogen af alle de der væmmelige interesser ude i samfundet, der kan skabe bias i forskning og forvride den og økonomiske interesser, der får indflydelse på. Så for nogen er det vigtigt, at forskning er afgrænset fra samfundet for ikke at blive forurenet. Hvorimod for andre, der betyder det, at forskning skal være socialt ansvarlig. Det betyder, at forskerne og resten af samfundet skal blandes meget mere sammen og skal ligesom diskutere i fællesskab, hvordan forskning skal udvikles og måske også udføres. Det er ikke sådan, at man kan sige, at der er nogle områder, hvor forskning nødvendigvis skal være afgrænset fra omverdenen for at være socialt ansvarlig. Men det er klart, at hvis man for eksempel snakker om medicinudvikling, så vil man gerne have, at den forskning, der bliver lavet inden for den medicinske videnskab, ikke er finansieret af nogle interesser, som bare har interesse i at tjene penge på at lave ny medicin. Ikke? Så der vil man gerne have, at der er nogle vandsætte skåder. Hvorimod, når man snakker om nye forskningsfelter, som for eksempel gensplejsning, det er jo ikke nyt, men det har vi haft masser af ballade om, fordi folk var uenige om, hvordan det skulle bruges. Ikke? Men nanoteknologi, syntesebiologi, der er noget, der hedder geoengineering, som er, at man ligesom prøver at lave om på hele klodens klimasystem. Når man snakker om sådan nogle meget store nye forskningsområder og teknologier, som potentielt kan have meget store forandrende virkning på hele samfundet, det er der, hvor man så taler om, at det er vigtigt, at man diskuterer, at man har en åben debat, som ligesom inddrager både forskere og alle mulige andre fra resten af samfundet, for at man får lavet en teknologisk udvikling, som ikke er afkoblet fra de værdier, der i øvrigt er i samfundet. Man kan sige, at forskningsetik er noget, vi har kendt længe. Det er noget, vi har arbejdet med længe, specielt inden for den medicinske videnskab. Der har været nogle regler for, hvordan man måtte behandle mennesker, når man forskede på dem. Og det, der sker nu med socialt ansvarlig forskning og den måde, man taler om det på, det er, at man ligesom udbreder det og siger, socialt ansvarlig forskning er mere end bare at snakke om forskningsetik, fordi det er måske lidt snævere på nogle mere konkrete områder. Hvorimod det her med socialt ansvarlig forskning handler meget om også for eksempel, hvordan bruger vi vores økonomiske ressourcer? Hvad er det for en forskning, vi prioriterer og ikke prioriterer? Det ligger jo ligesom udenfor det, man normalt forstår ved forskningsetik.